du får en en gammel snavset guldmønt ud, som åbenbart er blevet sat der af, af en tidligere eventyr, som der har sat den der for ligesom at sikre sig, at vedkommende havde payment, der kunne komme op igen. Det er fucking smart. Men ved du hvad? Den sætter jeg ind igen. Ja. Det er fandme smart. I må gerne... Nej, vent. Undskyld, ja. Vent. Jeg skal lige huske min ancestry. Nej. Det er guld. Joink. Dammit. Jeg er en gulddrag. Jo, sådan ja. Er det. Jeg er vel blevet færdig med at reparere skjoldet, ikke? Ja, ja, det... Og så hænger det op og sådan noget. Hov, der står noget på væggen. Det er en eller anden limerick. Det kan jeg faktisk godt læse. Yay, okay. Jeg læser det også. Wow. Noget med skov. Beyond the pillar forest, the mad mage waits, casting spells behind magic gates. Inden vi går videre, kom lige her tæt på. Nu er vi. Jeg står lige ved siden af dig. Ja. Nu er vi nede i moderklippen. Nu er vi her, hvor alting er skabt. Og så går jeg hen efter tur, og lige meget forsigtigt berører jeg med mit kæmpe store hammerhoved. Og så kaster jeg 8. Og I får alle sammen 5 temporary hit points. Det er sådan generelt common knowledge, noget det, som I som kender til. Og det er også for at give en lidt impression af, hvad der er. Ej! Ej! That's not like. Er det statuer og sådan nogen? Det er en statue for højre mod venstre. Det er forskellige typer. For højre mod venstre, så der ser I... Den her, I ser der, det er den, som er her. Og siden af den, der er der den her. En Goristro. Som der ligner et virkelig noget mega makabert. Grisedemon. Så lægger du mærke til, at dens ene stødtænder virker lidt som om, at den er dels er lidt mindre end det andet. Og du lægger mærke til, at det er lidt mærkeligt, det virker lidt som om, at der er det ene stødtænd, som er lang, der kan man stadig se, at der er støv på, men på den mindre, der er der ikke støv. Arno? Mm? Kan du forklare det der? Det er en stor tyk grisedemon. Nej, prøv lige at kigge på dens tænder. Spændende. Lad mig komme til. Hvad skal jeg lave? Perception eller investigation? Investigation. Jeg tror lige, jeg stiller mig bag ved manden i pladerrustning, der nu bliver ramt af en spræk. Overvældende dårligt til. Frygteligt. Kan jeg ikke rigtig helt... Det... Jeg kan ikke nå. Enden af gangen er der en dør. Du tænker på hænder? Ja. Der virker som om, der er nogle trapper, som går ned. Jeg kan allerede fra herfra kan jeg også se med jeres ord som syg, kan jeg se, at kan I spotte, der er nogle søjl. Would it be a forest of pillars? Maybe. Yes. Og jo længere ned I kom, crap. Desto mere er der sådan en lugt, som ligesom bevæger sig sådan lidt op imod jer. Sorry. Så der lugter, det lugter lidt af kloak. Sorry. Hvor dybt er det her vand? Det vil jeg ikke blive blytoppet ud i. Blythe bliver forbi jer og plopper ned i vandet. Han drukner. jeg tager et trin tilbage på så iu. Hvad sker der over? Der er en statue med hovedet drejet den helt forkerte vej. Jeg tror, at det er endnu en mekanisme, som du kaldte det. Jeg bevæger mig tættere på statue. Hvor dybt sagde det der vand, hva'? Cirka til mine hofter. Oh, det er jo mig til brystet for helvede. Jeg holder bare tråben. Det er en mekanisme. Det gør mig altså så glad. Rano, du hører den her dejlige lyd af gammelt metal mod gammelt metal, som bliver skruet fra hinanden. Som at Carrick og Blythe, de får i fællesskab får skruet hovedet af den her statue af. Hvad laver I? Og I opdager, det sidder vi forkerte vej. Ja. I kan være reparere? Ja. Det gør man glad. Æh... I
lægger mærke til, at the secret compartment i nakken på den her statue er ment til, til lys. Der er en hel masse smeltet voks derinde. Og det har jo bare været ment til, at man kunne se, at der skulle være tændt lys, for ligesom, at give den her statue sådan jack-o'-lantern fornemmelse. Neat. Så der kommer lys ud af øjnene og munden. Neat. Jeg tager et sterillys. Ja. Radung, det er åbenbart meningen, at man skal putte lys ind i baghovedet på den her ting. Så det har jeg lige gjort. Ja, godt arbejde. Og nu skruer vi det ordentligt på. Godt. Vi lige pusser den, mens jeg er i gang, så... Hvad sker der? Et eller andet er i gang med at forme sig ud af en oliepøl. Ja. Og der tager jeg op. Bruger mit munke-specielt tænkskud. Så jeg giver det en D4 ekstra. Ja. Det ved jeg ikke. En D8 plus 4, ikke? Jo, plus en D4. Og så plus en D4, ja. Ja, så er det 12 skader, siger du. Yes, og så skyder jeg igen. Ja. Og en armor class 15. Ja. Og en 9 skade. Okay. Ja. Og så flytter jeg mig lige lidt. Kan vi ud af? Piv! Og AC12? Ja, du har mig. 12 i skade. Den siger, du rammer den, og den ryger ind i ind i væggen. Og sådan, og virker som om, at den bliver svitset og sådan, splatter ned i vandet igen. Nu er det 6 fod dybt. Ah! Okay. Så du kan mærke sådan noget. Nej, jeg standser op, inden mit skæg kommer dybere. Lige når jeg kan mærke, at det bliver dybere, stopper jeg op. Man skal ikke ud og svømme, og slet ikke i kloakvand, når man er iført omkring 50 kilo rustning. Fuck det her. Fuck this. Nej, han kaster fireball, løb! You will love me later, Jon. Hvordan går det med Eli's identify? Der går 10 minutter, ja. Og han kaster Identify på statue. Ja, så en lys lillet, synes jeg var spændende. Ja, han fortæller jer, at det er en bare en form for, det er en harmless light, magic light, som der bare er blevet sat på den her statue, for ligesom at give en... give statuen en anden fornemmelse. Det er sådan en permanent fairy fire. Ja, præcis. God damn it. Men jeg kan flyve. Look at me, bitches. Og det kan du i 10 minutter. Vi laver ikke andet i 10 minutter, end at undersøge de her vægge. Der går 10 minutter. I undersøger hver afkort i det her rum her, og der er ikke... Det virker ikke, som om der rigtig er noget. Jeres brillante undersøgelse runder af med en dværg, som der resolut falder ned i kloakvandet med en ordentlig plask. Jeg gider ikke mere! Ned der. My life is complete. du er sølet til af kloakvandet nu her. Yes. Jeg er meget glad for, at der er noget, der kan distrahere os, fordi ellers så var jeg gået direkte hen og havde losset den der kænku i kraniet. What a waste of my fucking time! Vi kan få rullet 22 gange i træk, eller hvad? Ja. Yep. Jeg løber frem til Bogbjerg. Ja. Med mit tårnsværd. Der ved jeg rammer den. Og giver 14 skade. Arm for satan. Det andet slag med dit svær. Der får Bogbæren lige sådan kørt sit skjold op for at prøve at parere det. Skjoldet rammer dine fingrene på dit svær, eller på din hånd, sværhånd, som gør, at du kommer til at tabe sværet. Hvilket så resolut gør, at din instinkt gør, at du bare slår ud efter ham med din hånd. Men rammer den på sit hide armor, men vi kan ikke som du skader den. Scorching Ray? Okay. Wow, what?
En AC 17, en AC 25, en AC 21. Og det er meget godt ramt. Mhm. Okay, I er bare ikke ked af det. Nej, men jeg synes, den er dum. At som den her bugbear, sådan de her flammer flyver forbi der, altså lige ved at ramme bugbearen, så er der et væsen, som der kravler ud af, eller så virker som om man bare dukker op fra bugbearen af, eller ved siden af bugbearen. Det er den. Det ligner lidt en hjerne på benen. Og Foley, du har brugt 10 minutter på at stå i kloakvand til knæene og kaste Identify på en statue, der bare lyser lilla, og så efter det, så lavede du tøjrensning og gjorde alle vores tøj rent med prodigation. Tak for det. Og så har du grinet af dværgen. Ja, fordi jeg var ved at drukne i kloakvand. Fordi det er hilarious. Så det er en munk, der står der i gang med at battle en hjerne. En elvermunk? Ja. Så vil jeg gerne kaste Vicious Mockery på den, mens jeg råber, haha, du er så grædt, ikke engang en krop gider. Den står stadig og foran dig. Jeg slår på den med et svær. Ja. Og med min svær. Og med min... Og så sparker jeg den også lige, bare for en god stil. Jesus Christ. Nå. Du rammer alle tre gange. Ja, yes, så det er 27 skade. BUM! den dør rimelig meget. Jeg har så langsom move, så jeg må hellere bruge hele min tur på at bevæge mig. Det betyder så godt nok, at jeg kommer forrest, men Good call. du må gerne rulle et perception check. Du må ikke gerne slå et strength check. I can do this. 22. Du mærker noget, du mærker som om du kunne gå ind i et eller andet. Og så som om at det bare sådan et, i din rent stoppende, bare sådan et. Krong, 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 krong. Så det lyder sådan et twang, så twine lyd af et eller andet, bare sådan knækker. Så fornemmer du, at via dine læderhandsker, at det her, det kan godt skære gennem læder. Den eneste grund til, at det ikke skete dig noget, fordi du havde de her metal. Godt så der er nogen, der har spændt piano wire ude i ankelhøjde i en dungeon. Fucking assholes! Er det... Eli begynder at tage musikinstrument frem og stå og spille på det. I hate you. Okay, that's it. I'm dancing. Ja, okay. Ja, det gør jeg også. Og jeg er sikker på, at der også kommer en wandering monster og danser med os. Fordi 30 performance på en sækkepip, det er ret sikker på, at man kan høre os langt væk. Ja, den er så virkelig dårlig. Og forresten er kridtet en performance på at spille med sækkepip. Ja. What? Nej, har du gjort det? Han står og spiller rigtig højt på sækkepip. Puste inden af sækkepipen. Ja, mundstykket ud. For ligesom også at finde ud af, hvad fanden der sker. Og samtidig I hører den her døende sækkepipe, der er sådan hører I alle sammen, at Carrie Cross bare stormer froden frem. Du hører pegingslyde for Carrie Crawlers. De er lidt store, ja. De er bestemt store, ja. Okay, så den første prøver den på at ramme dig med tackler. Den er AC 27. Wow. Okay. Åh, hvor er det den? Du skal lige tage et Constitution saving throw. Fuck, er det stadig deres tur? 11. Du bliver poisoned i et minut. Og er paralyzed. Derefter så Karen Crawler tager en fornuftig bid eller sådan griber fat i din skulder og giver dig 8 piercing damage. Thomas, der er tilladelse til at tyre. Der er tilladelse til at tyre. Blath, hvad vil du gøre? Jeg tyre. Ja? Jeg bruger et sorcery på at bruge this motherfucker. Boop. Og her sådan en fireball. Kaster en fireball, okay. Den kommer her. Pew! 35 skade. Oh. Og det er dem alle sammen. Og det er alle sammen, jeg rammer. Og så får jeg mark. Jeg prøver at fløje blows. Ja.
Men du, Carrick, du, du, du smadrede det svær ind i, ind i siden på, på crawleren, som, som sådan screecher ud, sådan et painful growl, og sådan tentakler sådan, er totalt sådan spasmeragtigt under den, og sådan vrider sig imod dig. Lige tids nok til, at du lige laver et instinktivt right hook, og mærker den her, hvordan din hånd bare sådan via dine mange års træning på at slå på træ, bare smadrer igennem og den ene øjnene på det her kæmpestore væsen her, og dens tentakler sådan stopper og sådan noget andet, og den det bare sådan slumper to the ground foran dig, og der kommer sådan støvsky foran dig, mens du står med din så cirka halvdelen af din arm inde i kraniet på den her crabber and crawler. Guiding, go up, butt. Okay. Så det er et AC24, du rammer. Yes, og næste angreb imod den har advantage. Så der kommer en lysende hammer drønende ud af min hammer med lys på. Og rammer den lige panden. Smækker den lige panden, og det virker som om, at den her lysende hammer bare sidder i dens pande nu. Ja. Nå, det er Eli. Han har det ikke godt, så jeg stiller mig ind foran ham. Den første carrying crawler smadrer ind mod den her pæder her, men virker som om den bliver stuck imellem væggen og pæderen. Men til gengæld så kan den nå med længere sine tentakler mod dværgen. No. Only because I move forward. Mod poison, ja. Yes, der har jeg noget. Jeg har advantage på single for imod poison. Fordi du er en dværg. Jeg har desværre kun mod sleep. Det nytter mig ingenting overhovedet. Det er klubben. Og du tager 6 poison damage. Det går nok. Men jeg slår ud efter Carrick med sine tentakler. Den rammer. Hold da kæft, hvad sker der for de her rull? Det er nogle syge Carrick balls. Crap. Men til gengæld så klarer du din constitution save som en champ. Men du tager stadig 6 poison damage. Pew! Pew! Ja, ja. Pew! Oh, hold da kæft, mand. Det er stadig okay. 19 skade. Det er stadig 19 skade. Og så ser du bare, at de her ildstråler bare flyver over hovedet på dem, mens du sådan stille og roligt tiltet bagud og produceret. Og så ser du, at der var der, de blaster ind i siden på den her crawler, og du ser chunks of the crawler, der bare brænder, bliver skudt i stykker, og den så falder til siden mod væggen her. Jeg løsnede den for dig. Har man som dværg bare altid advantage på concept, eller hvad? Kun mod poison. Okay. Du er klar den. Du mærker, hvordan din dwarven genes fights off this damn poison er, og kan mærke, at du... Din hænder igen, og så mens du sådan kigger, mens dit hoved ligger på maven af Eli, og du kigger op på det her Karen crawler, der er i gang med at æde Carrick. Og til min rædsel går det over for mig. Min tur er slut. Constitution save. Du er stadig meget paralyzed. Desværre så paralyzed hjælper ikke imod, at du stadig kan mærke mavepusteren fra dværgens hoved, der ramte din mave. Blythe, din tur. Piv. 16 skader, det er... Det er en meget grillet crawler. Carrick! Din elskede dansepartner har kommet ned for at danse med dig. Jeg står i gang med mit tårnsvær, så bruger jeg min unarmed som min ting. Okay. Du rammer begge gange, ja. Ja, og jeg brugte under ham, fordi jeg kan have death defense, så jeg har plus 2 med armor class næste tur. Aha. Og så står jeg igen. Du så rammer dit svær ind i den, så du får tvunget dens hoved ned mod jorden, så du kan lave et solidt left hook ind i dens øje. Så hvis det sådan, raller og dør. Så kigger jeg på Eli og går hen til ham, mens han ligger nede og paralyseret. Siger ikke mere musik lige nu. et rustningsstativ lavet af træ. Ja. Står i mindre rum.
med et der er, hvor der er et langsvær, som der er blevet sådan stabbet ind i det. Der er et svær, det lyser lidt op. Det lyser med 10 fods radius. Shiny. Hiver det ud, og så siger jeg, det her, det tjekker vi næste gang, vi holder pause. Og så kan det være, at de andre måske bruger så lang tid på at stå og partere de der ulækre nogen, så jeg kan nå at kaste en identify. Ja. Ja, jeg har min lysende tårnshammer over skulderen, og et lysende svær i hånden. Yes. Kommer tilbage til the Carrion Crawler Party. Handout. Jeg fandt ud af, hvordan man kan lave handouts. Sweet. Værsgo. Nice. Eli, jeg har en idé om, at det ikke er dig, der skal gå forrest. Initiativ. Du, Eli, hvad gør Eli? Jeg vil gerne starte med at gå herhen, så ved jeg, at han får en attack opportunity. Okay. Og hvad, du var 16, ikke? Jo, og så går jeg derhen bagefter. Jeg kan stadig ikke finde noget at ramme dig. Fedt. Og så kaster jeg Thunderwave. Den er grød her. Flyver her. Og den er grød her. Flyver ind i dig, Anders. Ja, det er Rano. Ja. Det er nu. Den er ikke død. Ingen af dem er døde endnu. Fuck it, jeg vil gerne bruge en tredje lødspad. Og så kaster jeg Spirit Guardian. Wisdom saving throw, DC 13, eller få 19 i skade. Jeg nævner lige for de gamle dværgespøgelser, jeg har fremmanet, at hey, de her dudes, de er mine venner. Så jeg slår to gange med mit sværd, og en gang med mit B, for 33 i skade. Jamen du rammer, ja. Du er, der er ikke ret meget svag i den crow. Blender Bob. Jamen den er forhåbentlig ikke i live nu, når jeg skyder den med en farbe. Den dør. Godt så. Jamen, de fik da rimelig røvfuld alligevel. Jeg vil meget gerne videre, fordi jeg kan holde de her spøgelser omkring mig i 10 minutter. Jeg vil gerne prøve at lave investigation check på stolperne, og så de der mærkelige hoveder. Jeg fortsætter det her tempo, som jeg gør. Jeg skal have noget ud af min tredje level spade. Virkelig som om, der er en sektion, sådan 10x10 fod sektion af den her korridor, hvor det virker som om, at stenpladerne er bygget af et andet materiale. Ja, det virker som noget, jeg ville lægge mærke til. Jeg prøver at se, om det her er en fælde i en fælde, hvis du kan følge mig. Mm. Fordi det er too obvious, ikke? Nå, men der sker ikke noget, så siger jeg, Carrick, it's all you, man. Ja, jeg klatrer hen og i siden. Okay, så Carrick, så snart er, at du bevæger dig langs med muren. Ja. Så forsvinder du ind. Første omgang, så lander du inde i en sektion af, en hallway. Både fra den ene og den anden side, hører du kliks, når der bliver fire crossbow triggers, som bliver triggered. Første reducer jeg med 16 skade. Den anden giver dig 6 skade. Ja. Så så mærker du, hvordan det bliver grebet igen. Hvor er hen et andet sted i dungeon? Hvor er her? Der er en bolt, der rammer dig. Jeg vil juice den her med 13 skade. Oh fuck. Du ryger endnu en tur. Der er så ikke nogen, der er ikke nogen, der rammer. Det er tydeligvis et gammelt system, det her. Du ender så til sidst med at blive suget ind igen. Garrick, du ender nede i sådan en lille chair-pit. Du når lige at se en gnist, der flyver ned, ved hvor du er. Og så løber vi igennem det her chair, og så lige griber, så bare så min hånd griber fat i den. Du tager en skade fra det, men du når lige akkurat extinguish den der bambe der. Og så hvis du står sådan, så bliver du teleporteret igen, og lander foran de andre. Bum! Hey, du er helt beskidt. med en crossbow bolt i hånden, og en beskidt anden hånd. Og et par crossbow bolts i kroppen. Det er faktisk, det er sket. Det er faktisk den første reelle, almindelige dør. Yes, den er lavet af træ bundet med jern. Du banker på. Ja. Jeg har allerede ødelagt det, fordi hvad er det, Hjort stadigvæk er omringet af? Det er korrekt. Spøgelser. Aggressive spøgelser, der angriber alt, der kan blive vores venner.
Forresten, Hjort, jeg skal høre, hvordan banker du på døren? Er det været hammerhånden eller sværhånden? Sværet har jeg bare puttet sådan, du ved, på min oppakning. Nej. Jeg kan kæmpe med en tårn sammen og... Du står med sværet i hånden igen. Jeg lægger forsigtigt sværet frem og ned på gulvet, lukker døren og banker på igen. Så snart du lukker døren, så har du sværet i hånden igen. What the fuck? Jeg giver sværet til Blythe. Okay, så snart du har givet Blythe sværet, så Blythe, du holder ikke et svær. Rano, du holder et svær. Det er forbandet svært. I kigger ind i en en stor hallway. Tre statuer derinde. Alle tre statuer kigger mod øst. Og det er nogle 3-6 fod høje statuer, som der ligner Waterdeep Nobles, som der er beklædt i dekorativt plate armor. Okay, fancy. Det ligner, som om deres skin er meget hvidt. De har sådan spidse ører, har sådan lidt nogle hugtænder, som de sådan viser til jer. Vampyrelver. Vampyrer har sådan lidt spidse ører. Velkommen, dødelige. Og griner sådan lidt. Og når jeg siger det, så træder der nogle andre folk ud her. Jesus Christ. Eli! Ja. Du får til at starte battle. Ej, se, jeg har sådan lyst til at træde midt ind i det hele og bare lave thunderclap og se dem alle blæse til siden. Jeg kan ikke anbefale det. Nej. Jamen, det er meget fedt, at de faktisk har deres tur nu, for så kan vi se, om de bare er useless actors. Ja, så det er, han skal lave et wisdom save DC, eller få 4 skade. Men baseret på den sidste double trap, det, Thomas, så er det vampyrer, der bare har mistet tænderne. Los Bandits leader. Over vampyr. Ja. Kan du sige han løber herhen og med en ekstra, ja, og med en ekstravagant twirl med sin kappe. Så meget dramatisk. Kaster han en kniv mod dig, Rano. Inden han får lov til det, og inden nogen af de andre får lov til at gøre noget. Lige så snart de kommer ind i mit felt, så skal de lave et Wisdom Saving Throw, DC 13, eller få 3d8 skade. Okay, det er spøgelser, som cruiser rundt i en radius af 15 fod rundt om mig, og angriber alle dem, der ikke er mine venner. Okay. Snart de løber frem og sådan, haha, og siger sådan, this is gonna be great. Så opdager jeg en af dem, at et spøgelser, wow, what the f***? Og bliver sådan slået ihjel. Joe, what the f***? What? Hey, what are you guys doing? I don't know, sir. No. Et eller andet siger mig, de her er rigtig lidt hit points. You guys are... Jeg ramte et andet spørg på sådan... Oh, shit. Nu må han gerne kaste sin kniv efter mig. Hvor er det, jeg bare forestiller mig, at det er en gruppe folk, der er gået derned, bare for at, du ved, lader som om de er farlige for at røve de andre, der er nede og lue. Jesus! Og han bliver munket hårdt i munken. What you should have done, sir, was simply just saying, we're sorry, please help us out of here. 14 fire damage. Nu lægger jeg mærke til, at der står nogen derovre. Der er 3. Hej, Foley. Den ene af dem tager en simtar, ja, og stabber dig. For -5 til hans angreb. Og han rammer stadig, fordi han critter. No! Men det er kun 6 skade, der får. De to andre, som så flankerer lige nu her, der er ingen reaktion fra dem. Og de går bare i gang med at slå på dig nu her. 6 skade, 13 skade. Okay, jeg er på -10. Han siger, fuck this show. Og løber. Det er dig, Rano. Når du kommer derhen, så kan du tydeligvis se noget. Kan du se, Eli bare ligger på gulvet, omringet af 3 af de her gutter her. Og jeg må jo hellere redde ham på en eller anden måde, fordi jeg har kun råd til at genopleve en af jer. Jeg løber herop. Og så skyder jeg 2 gange på ham, det er... Kaptajnen, ja. Så kaster jeg en
Scorching Ray mere. Bang, bang. Det rammer jeg altså. Boom. Det er det Eli? Du må gerne tage et Death save. Death save. Ja. Naturligt 20 er fint. Ja. Så er vi tilbage igen med et HP, er det ikke det? De skal lave Wisdom Saving Throws igen. 18 i skade. Hold da kæft. Ja, men han dør rimelig meget. Der kommer sådan en dværgespøgelse og bare tyrer ham lige i skridtet med en hammer. De to andre, de er bare sådan et, du kan se, hvordan deres, det virker som, hvor deres form ændres lidt. Når du tager den her skade her, og så kigger de bare på dig. De går hen for at æde dig. Den ene af dem giver dig 6 bludgeoning damage, og den anden giver dig 7. Så kan jeg godt fjerne min aura. Den gjorde sit arbejde meget godt, ikke? Ja, gjorde sit arbejde mega godt. Skogarian. Han indser rimelig meget, at det løber lidt kørt. This is the last show on the road. Så han trækker sin scimitar og sin dart. Laver en lille pæn pirouette for at ligesom prøve på at være uden out of line of sight for Blythe. Og så går han altså i gang med at slå på dig, Carrick. 7 skade fra en fra hans scimitar. 7 skade fra hans dart. Så jeg har lyst til at myrde dem. Men det er lidt svært. Jeg vil myrde dem, hvis jeg var dig. Jamen, fiffet er, at jeg ved ikke, du er i live. Cure Wounds fra anden level. Boop! Jeg går mok. Nice. 21 skade, ja. Og det først efter, du ligesom har sådan... Har slået din hånd ind i statuen bag ham, at du sådan lægger mærke til, at manden... At du har ligger... blødende for dine fødder. Jeg bruger alle mine 4 sorcery points. Jeg får en anden level spell, og så laver jeg empowered spell, og så kaster jeg en scorching ray mere, og det er en til dig, en til dig, og en til Kirsten. Så yes. Lige 8 og 7 skade. Jeg ligger jo ned. Du er en mand, der hedder Kirsten, og din makeup er dårlig. jeg tager 4 skade. Okay, good. Så er doppelgangers. De går i gang med at bokse på Rano. Har 11 bludgeoning damage. Den giver dig 13 bludgeoning damage. Jeg er nede. Ja. Så er de over. Ja. Yes. Pis. Death save. Ja. Ja. Så er Luja skolen et, ikke? Nej. 20'er! Jeg lavede også 20'er. What the actual fuck? Jeg flytter mig, så skyder jeg 2 gange på den der. Så er jeg 10 skade. Og vent, jeg kan kaste Scorching Ray på 3rd level, kan det jeg? Kan du sagtens. Så får du en ekstra ray. Jesus. Krit. Jeg ved, hvad jeg gør. Jeg vil gerne kaste Vicious Mockery på ham, og pege, at du er alene, og du er ensom. Han tager ikke skade for det der. Han vader forbi jer. Ja. Og så man går forbi dig, eller så får du lige et par håndmadder. Du får en håndmad, som der er 9 bludgeoning damage, og så får du en anden håndmad, der er 6 bludgeoning damage. På den første håndmad vil jeg gerne lave min cutting words. Så det, I hører bare, hvad det eller hvad det så sådan. And your mother is a whore, and I... Don't bare mig, der ligger som en skildpadde og prøver at stikke efter ham med et svær. Det er dig, Rano. Han er ikke gået nogen steder. Du kan se, at han har skubbet nogle nogle kasser og sådan som larmer rigtig meget. Ja. Væk fra en dør. Eller en mur, hvor du kan se, det er secret door, som han... Okay, så han prøver at stikke af og spørge til ham. Nå jo, jeg kan jo godt lave en cantrip og en spell med kasser som bonus action. Nå, og så stikker jeg lige, så sparker jeg lige til folie og giver kaster spell dying på ham. Yes. Og så skyder jeg ham 2 gange. Ja, yeah, han dør. Splat. Fuck, det var på tide, mand. Ud og lukker den her dør. Ja. Ja. Vi vil gerne barrikadere vores dørene, Bjørn. Ja. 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 Er der en, der får mig op, egentlig? Ikke endnu. Det kan jeg ikke gøre noget. Jeg kan godt, men så skylder du mig en healing potion. Altså, jeg er frisk. Det kan godt betale sig for ham op, fordi han kan heale også ved at synge for os, når vi tager lidt rest. Okay. Ved du hvad? Jeg går lige hen, og så åbner jeg lige kæften på ham, og så siger jeg, at du skylder. Og så hælder jeg mærkelig rød liquid ned i kæften på ham. 7.831. Tak for det. Hvis vi
hvis vi startede på de der 6.500. Det gjorde jeg.